Nej til butikker på over 2.000 kvadratmeter. En ny lov truer udviklingen i Køges detailhandel. Et nyt butikscenter ved S-togstationen. Butikker ved åen og i Rådhusarkaden. Der har været mange planer for, hvordan Køges detailhandel skal udvikle sig. Men nu truer et lovforslag med at sætte en kæp i hjulet på alle planerne. Den består i, at Miljøministeriet lige nu arbejder med et oplæg, at en købstad som Køge ikke må have butikstørrelser på over 2.000 kvadratmeter. Det er stik modsat de planer, vi har for detailhandelsudvikling i Køge. Kvadratmeterbegrænsningen er et problem, fordi den gør Køge uinteressant for en lang række butikker. Jamen det vil betyde, at nogle af de rigtig store kæder måske vil vælge Køge fra. Her tænker vi for eksempel hende som Maurits, som gerne bygger nye steder på 3.000 kvadratmeter, at de måske vil sige nej til Køge, og det vil jeg da personligt være rigtig, rigtig ked af. Og hvis butikkerne holder sig væk fra Køge, kan det betyde, at de omfattende planer for nye bydele i Køge ikke kan lade sig gennemføre. Ja, altså man kunne forestille sig, at der er nogle af de store kæder, der vil fravælge at lægge sig i Køge, fordi man ikke må bygge på over 2.000 kvadratmeter, og at det dermed er svært at lave det butiksområde nede ved stationen, som vi rent faktisk gerne vil lave. Det er miljøministeren, der vil begrænse antallet af store butikker i Køgeområdet. Men i Køge har man svært ved at se, hvordan lovforslaget gavner miljøet. Det har jeg faktisk temmelig svært ved at forstå, netop fordi, at hvis du samler de store indkøbscentre få steder på Sjælland, så vil det jo bidrage til rigtig meget kørsel. Hvorimod, hvis det er, at du fordeler nogle flere indkøbscentre rundt omkring på Sjælland, jamen så vil du få mindre kørsel ud af det. For eksempel er vi jo et meget stort handelsopland på hele Sjælland, især syd og vestfra. Og de vil måske køre forbi Sjælland, eller forbi Køge og ind til Roskilde i stedet for. Det vil vi da være ked af.